Hej, og velkommen til den 21. december. I dag har vi Anton med igen, den gode mand. Og vi skal have åbnet nogle pakker, åbnet nogle breve, og vi skal hygge os omkring tingene. Vi skal fejre det snart i juleaften. Ja! Noget du vil tilføje? Ja. Nu har vi jo brudt ind på skolen her den 23. december. 21. Nå, indtil politiet kommer, vil vi bruge tiden på at filme denne video. Ja, eller også har vi bare filmet den på forhånd. Ingen ved det. Altså, det, det kan være begge dele, men det er det første, der holder. Ja. Vi skal videre. Vi skal aldrig pakke op noget med noget pakke. Vil du pakke min op, så pakker jeg din op. Ja. Vi vil se. Jeg tror, det er strømper. Strømper? Jeg tror, det er slik. Nej. Nej, hvad med froren? Satans, hva? Anton, lad os gå. Hvad fuck? Ah, det underhejler! Underhejler! Nej! Nej! Hold da kæft! Nogle frække sataner her, hva? De er da godt nok swagget! Ja, det er de sataner med der. Ja. Tak for det, mor. Videre, vi skal... Åbne nummer noget brev. Åbne nummer noget brev. Og den første, den kommer fra Kasper Bøg. Hej Frederik, tak for super fede videoer. Jeg er en dreng, som fylder 12 nu her til februar. Fandens tak for, at du er til. Du har ændret mit liv, så jeg en dag... Jeg så en dag din sommervlog 23, hvor I skatede. Det synes jeg var pisse sejt. Så jeg tænkte, det er sgu for sejt. Det må jeg også prøve. At du skaffede mig et pennyboard, og nu... PS, ha' det skide fedt, og tak. PPS, undskyld min grimme håndskrift. Det går, Kasper, og tak for det søde brev. Videre til næste brev, som kommer fra Helena Kierfer. Glædelig jul, Frederik. Håber, du får en god jul og et godt nytår. Du så lækker, Frederik. Det var Anton ikke helt enig i, kunne jeg mærke på ham. Og det griner. Hej Frederik, jeg er en pige på 15 år og en rigtig stor fan. Jeg ser alle din bror og dig. Jeg ser alle dine og din brors videoer, og jeg elsker dem. I gør det rigtig godt stykke arbejde, så bliver endelig ved med det. Elsker at søge Skram Frederik videoerne, og så, så er de mega sjove. Kan se dem igen og igen. Håber, du har det godt på efterskolen, og at du får en god jul og et godt nytår. Hils Christian. Mange varme julehilsener fra Helena. Tak, Helena. Her er dit postkort. Hold nu kæft, hvor er det sødt! Det er mega sødt. Det er helt vildt sødt. Helt vildt sødt. Men hvis alle jer derude nogensinde tænker, at Frederik er lidt kølig, så er det jo ikke for sjovt, at vi kalder ham kulde. Jeg tror, der er mange, der ærger sig over, at du ikke kan være med i nogle flere afsnit, Anton. Jeg lige have en vampyr. Fuck, det var froderen mad, det der, så får jeg bare ingenting. Fro mad. Jeg tror ikke, det er lige så froderen mad. Inden med balsam. De sidste tre afsnit bliver derhjemme desværre, fordi at jeg har slet ikke tid. Jeg bliver hentet lige om lidt på ferie, så ja. God ferie og rigtig god jul. Og det er ikke så rart, det her. Åh,